Når vi får detektorfund ind ude fra den fynske muld, så er de ofte dækket af jord. Og der er det rigtig vigtigt at få de uafrensede genstande ind under mikroskopet, sådan så jeg kan afkode, om der er forskellige informationer at finde. Det kan være spor af fortænding, forgyldning, det kan være trærester, det kan være små tekstilfibre. Derfor er det rigtig vigtigt, at en egentlig afrensning af de arkeologiske detektorfund først påbegyndes, når de er herinde på bevaringsværkstedet. Jeg skal til at i gang med at afrense og konservere et af de mange fine detektorfund, som kommer ind her til Odense Bys Museers konserveringsafdeling i løbet af et år. Som I kan se på overfladen, så er der en masse jord. Til arbejdet med at afrense et sådan fint detektorfund, så benytter man sig som konservator rigtig meget af et mikroskop, så man kan se alle detaljerne fint og tæt på. Og noget af det første, jeg gør her, det er, at jeg ruller lige sådan en selvrullet vatpind, som jeg så dypper ned i afkalket, eller det vi kalder demineraliseret vand. For lige at danne mig et overblik over overfladen af genstanden, og begynde lige så stille og roligt at skubbe noget af det jord og sand af, der ligger på genstandens overflade, sådan så vi kan komme ned til ornamentikken. I arbejdet med at afrense detektorfund af bronze, bruger vi også tit en skalpel. Og en skalpel er jo en rigtig, rigtig skarp ting at bruge på en overflade. Så derfor kræver det mange års træning og ekspertise for, at man kan føre skalpellen korrekt, så man ikke beskadiger overfladen og den ornamentik, der er nede på genstanden. Afhængig af, hvor stor og hvor nedbrudt genstanden er, og hvor meget ornamentik, der er på overfladen, så kan det tage op til en 4-5 timer at afrense og klargøre og konservere en bronzegenstand. Den her genstand ser også rigtig spændende ud. Der er ornamentik på, og der er noget, der ligner fortænding oven på den her bronze. Så der laver jeg mig lige en vatpind her, og prøver at rense af stille og roligt på overfladen. Og ja, bare når jeg kigger ned i mikroskopet her, så kan jeg se, at der er meget fine rester af sølvglinsende fortænding på overfladen. Og det træder selvfølgelig tydeligere og tydeligere frem, når jeg trækker vatpinden henover og begynder at afrense stille og roligt. Det, der også afsløres, når jeg stille og roligt renser her, det er, at der er brugt forskellige former for ornamentselementer nede på overfladen. Der er både koncentriske cirkler og noget, der faktisk ligner små, hvad kan man sige, ja, nærmest stiliserede franske liljer, der ligger her på overfladen. Noget af det, der er dybt fascinerende ved at arbejde som arkeologisk konservator, det er, at man arbejder med genstanden, som er hundredvis af år gamle, ja endda, som i det her tilfælde, 1500 til 2000 år gamle.